Vindruer og alt muligt. Det får samtidig at blive æble sådan et lille stykke. Så er det altså bedre, at hun lige sætter en ekstra streg på et eller andet. Hvad hun kan finde på, sådan, så vi lander på, om ikke andet så 90. Jeg kan ikke tåle det, eller? Nej, det ved jeg faktisk ikke, om han kan. Nej. Ja. Hvad hedder det? Men det har jo lidt at gøre med, at den anden han er jo på diæt, jo ikke også? Så kan den ene udføre, at den anden ikke får noget. Så er det barn. Ja. Der er bare ikke noget at gøre. Den anden kan ikke tåle det. Nej. Hvad er det for en, den anden? Det er en tidsspændende. Ja, ja. Der er ikke kommet meget for. Nej, det har du fuldstændig ret i. Så er der paparazzi. Men den hale går til den anden side. Når den anden... Skal det gå til den rigtige side? Det ved jeg sgu ikke. Tror du ikke, det er det? Det er lige meget. Jo, det får jeg derudfra. Ja, det er også lige meget. Er det ligegyldigt, hvilken side halen drejer til? Men er det ikke rigtigt, det går til hver sin side? Jo, Nå, ja. det var forskellige. Ja, den anden havde den på den anden. Den venstre hund, og den anden har en højre hund. Ja, du har ret. Ja. Så ved man altid, hvor venstre og højre er. Det er altid se forskel på den. Nej, jeg kan finde det. Kan du se mig, eller hvad? Det går godt. Det ser jo flot ud, det der. Ja, det gør det er rigtig flot. Ja, den bare lidt skæv. Ja. Den er rigtig meget. Og så var tyskeren bedre. Jeg tror da ikke, jeg ved, at det var for skævt. Det er vel ligesom på den dumme her. Jo, men der er også... de må... Jeg synes, de må sidde, når de ser plads. Når de ser 45 grader skævt. Ja. De må også bare 45 grader skævt. De må slække 45